Velkommen til hver eneste deltager fra den yngste til den ældste. Det er skønt at se jer her på FDF's egen grund til den 9. landslejr i FDF's historie. Vi har stået sammen i forarbejdet, og vi har oplevet et fuldkommens fællesskab. Gentagne gange har vi besøgt alle distrikter og mødt væbnerledere fra hele landet for at fortælle, at fællesskabet er målet for denne julselejr. Først og fremmest fællesskab med FDF's herre og mester, Jesus Kristus. Det er den hver deltager på denne lejr må møde evangeliet om ham. Det er vort højeste ønske og vort mål. Og dernæst fællesskab i landsforbundet FDF. Vi ser for lidt til hinanden normalt, og derfor håber vi, at I alle må opleve, at vi kommer hinanden ved som kammerater i et kristent fællesskab. Og til sidst vil vi ønske, at I må opleve det nære fællesskab, som kommer i samarbejdet om en fælles opgave. Vi har lagt det hen til jer i oplægget på lejren. I skal opleve det i jeres morgensamtalegrupper og interessefællesskaber. Velkommen i et festligt fællesskab i Joselejren 1972. Tre tiders lejr, alle tiders lejr. Vi nyder den gode udsigt fra Eiffeltårnet, som Padborg har bygget. Og vi har udsigten over nutidslejren på FDF's 9. julelejr, som ligger på vores eget område på 194 tønder land. Så der er plads nok. Her bygger vi en lejr op for ca. 7.000 mand. Ja, nu skal vi jo nok vende os til at sige 7.000 deltagere bestående af drenge og piger. I det vi jo allerede denne gang opdagede, at der var mange fælleskredsmede. Hernede på området var det også nødvendigt at få etableret en ekstra samaritervagt, for det er jo de første dage, hvor etableringen sker, at ulykkerne også sker, men det klarede lægevagten meget fint. Her arbejder folk på deres boliger, og vi kan se, at det er meget dygtigt pionerarbejde, der bliver udført. Man bliver også træt, man bliver også tørstig, og derfor er det rart at have noget at skylle med. Vi kan godt sige, at FDF vel nok er den børne- og ungdomsorganisation i Danmark, der er længst fremme med hensyn til pionerarbejde. Den ene af landslejrens tre tider er en naturfolkslejr. Her har vi prøvet på at give nutidsbørn et indtryk af, hvordan tingene er blevet skabt. Det har vi gjort ved at prøve at gå tilbage til råmaterialerne og til det værktøj, som tingene er blevet udviklet med. Vi har bygget lejren op over fire bopladser. En stenalderboplads, en jernalderboplads, en boplads for pæleboere og en indianerboplads. Vi har lagt vægt på fire forskellige ting. For det første vores huse, for det andet vores klædedragt, for det tredje den mad, vi skal forarbejde, og for det fjerde noget, vi kalder for bopladslivet. Bopladslivet er en række af aktiviteter, som har med det pågældende naturfolk at gøre. Og vi har prøvet at koble tingene sammen, prøvet at få dem til at fungere, sådan at de tjener et formål. For eksempel er det jo ganske naturligt, at de folk, der arbejder med at bygge huse, er afhængige af de, der arbejder med at forarbejde træet. De er igen afhængige af flintesmedene, som må forarbejde værktøjet. Herved har vi opnået, at tingene er kommet til at hænge sammen, at aktiviteterne har et formål, og derved mener vi at have fået en aktivitet i gang,
hvor det ikke blot drejer sig om en enkeltstående ting, men hvor det drejer sig om en helhed. Mølø, og de brave pæleboer, de har deres mad med derud, og den skal de tilberede derude. Sammen vi synger og bukker og gynger og trækker succesen i land. Dagen igen flyder over lejren, langen fra østerne stod. Olav og Vinding synger vi sammen. Her har vi Hans Majestæt Svinet, som har lagt krop til middagsmaden. De ligger her. Dejlig svin med to kroppe. Og her er en, der er ved at skære skoen ud. Og deler med en veninde. Lækkert. Yeah.
Vi vil nu lytte til søndagens evangelium. Af praktiske grunde så bliver I siddende under oplæsningen. Evangelium, det betyder godt budskab. Og det stykke, vi i dag skal høre, står i det første af de fire evangelier i Matthæus. Det er præsten, der læser evangeliet. Men derovre, kan I se, sidder der tre mænd, som vil forklare vanskelige ord, vanskelige sætninger, sådan at vi bedre forstår det, der læses. Præstens prædiken er et forsøg på at sige netop det, som det stykke fra Bibelen kan sige også i dag, søndag den 2. juli 1972. I beretningen bruger Jesus ordet menneskesøn om sig selv. Det er for at vise, at han har helt og fuldt fællesskab med mennesker. Han er en af os. Men samtidig blev ordet menneskesøn i det gamle testamente brugt om den person, der skulle komme og frelse hele verden. Ordet menneskesøn har altså en dobbelt betydning. Vi hører, at der er folk, som tror, at Jesus er Elias eller Jeremias. Mange ventede nemlig, at Gud snart ville sende en af de gamle profeter for at holde dom og oprette Guds rige på jorden. Og ved at se Jesu gerninger og høre hans ord, fik mange den tanke, at han nok var en af disse gamle profeter, som var kommet igen. Noget med, at når han blev rigtig voksen, så ville han ind til København, og der ville han være forretningsdrivende, og hun skulle have lige netop det job. Og så sagde hun pludselig, du forstår jo heller ikke noget som helst. Nu kunne man selvfølgelig sige, at det er jo, nå ja, det er kvinder. Men det var da for billigt, og det var jo heller ikke rigtigt. Hvad var det, der skete? Ja, der var jo pludselig sket det, at hun ligesom forsvandt ud af hans horisont. Og han blev optaget helt af sig selv, og kun af sig selv. Vi har nu set nogle billeder fra gudstjenesten på lejren. Der var især to ting, der var væsentlige ved den gudstjeneste. Gudstjenesten ville for det første gerne bygge bro mellem en almindelig søndagsgudstjeneste og så drengens verden. Derfor var der både moderne træk og træk, som hørte den almindelige gudstjeneste til. Moderne salmer og almindelige salmer. Det andet, vi gerne ville ved den gudstjeneste, det var at hjælpe til at forstå ledene efterhånden, som de kom. Derfor var der en kommentator, der hele vejen igennem gudstjenesten forklarede, hvad der kom nu, og hvad de forskellige ting betød. Der var tre mænd, som inden evangeliet blev oplæst, forklarede vanskelige ord. Her ville vi gerne være gået videre, men det var ikke teknisk muligt, eller rettere sagt, det var for dyrt at gennemføre det. Vi ville godt have haft et lærred og en meget kraftig overhead-projektor, sådan at efterhånden som de vanskelige ord blev forklaret, blev de samtidig slået op på lærredet bagved, så man kunne se dem, og så at man også kunne se dem, når præsten bagefter læste evangeliet.
Vi er på C4-lejren, den ene af de tre tiders lejre. Grunden til, at det blev Christian den 4., der blev valgt som ramme omkring denne lejr, er, at der netop på disse steder omkring Himmelbjerget på Christian den 4.'s tid var glasmagerier. Man fabrikerede blandt andet en masse glas til Christian den 4.'s konfirmation. Endvidere er der i dette arbejdsstof virkelig mulighed for at etablere et rigtigt landsbyfællesskab. Det har vi netop forsøgt at gøre her på Christian den 4.'s lejr. Hvis vi kigger rundt på pladsen, hvor vi står i øjeblikket, så vil vi opdage, at der er en dejlig lind, hvor vi holder vores tolvmandsmøder. Der er gabestok, strafferedskaber osv. Der er en dejlig brønd. Og i de mange huse, vi har her på pladsen, foregår der en masse forskellige aktiviteter. Bag vores værkstedshuse har vi så selve C4-byen beliggende. Der er huse fra landsknægtenes tid. Der er borgerhuse, hvor folk fra forskellige kredse har etableret sig og har arbejdet meget intenst i lang tid. Der er bøndergårde, trælænget bondegårde osv. Alt sammen noget, som kredsen har arbejdet på hele vinteren. Og det var netop det, som var meningen med Christian den 4.'s lejr, at man kunne få skabt en masse gode aktiviteter inden lejren, få prøvet en masse aktiviteter her på lejren, således at der også er noget at arbejde med, når man kommer hjem i kredsene igen. Skal man ikke gå hen og tro, at fritid er et forbudt ord på juletalejren. For selvom der var mange aktiviteter, så var der lejlighed til at gå hen i fritidstilbuddet om formiddagen og beskæftige sig med det, man havde lyst til. Og der er 0 på banen 3. Altså i nogle sløve padder. Man behøver jo ikke at bo i telt. Vi ser her Skovlånes ballon, hal må vi kalde den. En anden kreds havde bygget et hus af mælkekartoner. Med store moduler satte man huset sammen. Det er Uby på Nordvestjylland. Og her ligger vi i etager. Det er teltene i mammens store pionerarbejde, hvor man boede i forskudte etager. Og havde køkkenet sådan lige der, hvor man skulle bruge det. Og her har vi Brædstrup, som bor i på en rigtig farm. Lever som farmer, rigtig cowboys. Og nede på søen havde vi disse tømmerflåede boliger. Og der er man jo nødt til at have nogle transportmidler. Her har vi en dejlig vandcykel, som sørger for, at man kan komme ud til sin boplads. Hvor man sover skønt på Julsøens skvulpende vande. Og andre, der også har opfattet det som en Julsølejr, nemlig en sølejr. Det er Gladsaxe,
Vi har admiralitetsbygningen her. Og op på lejren i nutidslejren, der lå Hvide Sande med en fiskekutter. I nutidslejrens interessegrupper, og I kan se, der er en fuld aktivitet hernede, har været det, da vi har været på lejren. Og man kunne så spørge sig selv, hvordan det hele startede. Det startede ud fra en pædagogisk idé. En idé, som vel nok er ret vanskelig at forklare, men det viste sig langsomt, at de aktiviteter, som vi arbejdede med i FDF, måske ikke helt stod til mere. Og det var så spørgsmålet, om man skulle stille en række tilbud op, eller om man blot stadigvæk skulle sige, I skal gøre de og de ting. Vi valgte så det sidste, stille en række tilbud op, hvor børnene så selv kunne vælge. Og det er på den måde, de her har været beskæftiget de sidste 4 dage. De har valgt, hvad de ønskede at arbejde med hjemmefra, og har arbejdet 3,5 timer hver dag. I de tilbud har der været en række ting, som har været, hvad skal vi sige, brugte ting, som de i forvejen kendte. Men der har også været mange nye. Der har været ophobning omkring nogle spændende ting, som formodentlig er i drengens interesse i dag. Sådan noget som elektronik til alt, der har med teknik at gøre, har haft en vældig søgning. Og vi kan gå rundt og se lidt på nogle af dem og se, hvorledes de fungerer. Også sådan noget som ridning, sejlsport, skydning har der været et stort ønske for børn om at deltage i. Someone out in the dark.
Vi føler naturligvis det her som en meget kærkommen lejlighed til at udfolde vores beskedne evner. Midlet er naturligvis som formålet på lejren, forkyndelsen i den sidste ende, og det kan nok være lidt svært at få øje på midt i alt gøjlet, men naturligvis er det til stede. Der har været et kæmpe forarbejde ud for sådan en aften, som vi nu er lige er startet på. Og det skyldes jo ikke mindst udvalget, mine andre seks kammerater, at det i det hele taget kan lykkes at få stablet sådan et program på benen. Det er utallige aftaler, der skal træffes, og det er lige så mange aftaler næsten, der bliver misligeholdt, og som vi alligevel ikke får hjem. Utallige breve, telefonsamtaler osv., der er ført, kan simpelthen ikke tælles. Så tager vi den lige første og sidste gang, og den kommer nu. Guldregn! Og så er der orkestret. Stykket til i dag hedder Gud i kirken. Når vi nu har Gud med os i hverdagen, alle disse ting, som vi har talt om, vi kan tage Gud med os overalt. Hvorfor så Gud i kirken? Hvorfor skal vi tale om det specielt i dag? Og hvorfor er der i hele taget sådan et afsnit her i lejrbogen, som det sidste, det der skulle runde vores morgensamtaler af her på lejren? Må det ikke det, at fordi vi må indrømme, at vi har brug for et sted. Vi har brug for et sted, hvor vi kan høre ordet. Vi har brug for et sted, hvor vi kan samles og lade os vejlede. Vi har brug for et sted, hvor vi kan modtage inspiration og kraft til at leve et menneskeligt liv. Kære himmelske far, du som er over os, du som er en af os, du som er også i os, måtte alle se dig, også i mig. Måtte jeg berede vejen for dig. Måtte jeg takke for alt, hvad der viderefares mig. Måtte jeg derved ikke glemme andres nød. Behold mig ved din kærlighed, ligesom du vil, at alle skal forblive i min. Måtte alt i mit væsen vendes til din ære, og måtte jeg aldrig fortvivle. Til jeg er under din hånd, og i dig er al godhed og kraft. Amen. Thank you.
er nat på sletten. Det sidste festlige landslejrbål er forbi. Og nu er der travlhed rundt på de mange små bopladser. For i morgen tidlig så går togene. Vi skal hjem igen til dagligdagen. Stenalderfolket har forladt deres bopladser. Indianerne har lagt tipien ned. I Christian den 4. byen har smeden slukket sin ild, og kromanden hængt skødeskinden væk. Og her i nutidslejren er der travlhed, for teltene skal ned, og de mange fine lejearbejdere skal lægges ud i bunker for at blive til brænde. Julselejren 1972 er over. Det har været en skøn oplevelse for drenge og ledere. I 1972, i 70-året for FDF's stiftelse, blev denne lejr arrangeret. Et gammelt ord siger, at 70 år er støvets år. Det passer ikke på FDF. Det har Julsølejren vist. Tre tiders lejr blev til alle tiders lejr. FDF er foran igen.